Ja, men vi filmer. Så vi laver en part 2 eller 3. Var det 2 eller 3? 3. Part 3. Part 3. Okay. Lad os bare komme i gang. Hun starter med at få noget i munden. Hun får lige sin forbinding for øjnene. Nej! Så det. Jeg råbte nej, det var fordi Emma var ved at slutte videoen. Vi skulle bare pause den så. Jeg er lige nede frem. Det er my phone. Det er my fucking phone. Jeg ved ikke, hvor hans phone er. Hvor er din phone? Det er lige meget. Det er lige meget. Den er bare væk. Jeg kan godt se nu. Det må du ikke komme. Ej, no. Jeg hældte den i mine øjne. Det kan jeg se. Min hæl. Er du klar? Are you ready? Man kan ikke se dig. Sådan der. 3, 2, 1. Jeg står der lige til. Må godt åbne. Den grinesidder med krøbelsød. Ja. Og som sagt, hvis hun kan gætte forkert, så gør vi lige sådan her. Men det gjorde hun ikke. Så jeg får lige et slag. Nå. Er det min tur nu? Let's go. Ja, vi er lidt udmattet. Vi er bare lidt sådan. Lidt. Jeg står bare og skræller gluten. Nå, smager den ikke bare godt? Jo, faktisk. Jeg vidste ikke sådan noget, jeg godt tage sådan lidt noget. Jeg må jo ikke kigge. Jeg skal lige... Altså, nu siger jeg bare, jeg ved ikke, om alt mit smager godt. Men du har også haft sygt klamme ting, du har givet mig. Ja. Og jeg har haft nogle okay gode ting til hende. For eksempel noget, hun ikke kunne lide. Så prøvede jeg sådan noget sukker og kanel på. Eller jeg tog noget sukker og kanel på. Og så kunne hun godt lide det. Jeg tror kun, jeg har haft en kanelsukker. Jeg tror kun haft én god ting. 2 nu. Altså, jeg tror ikke, hvor mange dårlige ting har jeg givet dig. 1. Jeg har givet hende 2 dårlige ting. Og det var begge to. Nå, begge to lad os sådan komme nogle i gang. ting. Nå, ja. Så finder jeg da bare en af mine ting. Okay, guys, I skal nok få at vide, hvad det er.